Dr. Disrespect. Så hans overskæg, det er jo en Ethiopian Poisonous Caterpillar. Fucking idiot. Så har han bare de bedste green screens på, på Twitch, by far. Ja, han er ret nice. Ja, han har jeg set lidt. Det der krater? Ja, yeah, det kan vi godt. Puha, det bliver det en grim oplevelse, drenge. Der er andre, der hopper dernede også. Altså, der er, det er med 100% sandsynlighed, der er en af os, der dør af det. Nej, vi er pænt. Ah, roligt nu. Og det kommer til at blive mor. Wow. Nej. Det er ikke mig i hvert fald. Jeg er fuld speed og momentum og violence. Det er jeg skulle til at sige, det er det violence, speed og momentum, Wanda. Ja, okay. Jeg tror, det bliver dig. Jeg har lige fået chicken dinner. Fordi det er, men du er... Du er sådan en sød og venlig person. Der er ikke nok violence over dig. Altså, hvis jeg skød 8, så det er da vel rimelig violent, er det ikke? Ja, jo. Også bare for at prøve på et comeback, men ja, okay. Du kunne fornemme, det hvordan det... Det gik nogenlunde, synes jeg. Jeg blev lidt såret. Nogenlunde er pænt. Jeg ser 2, 3, 4, 5... Jeg lander oven på højhuset, ja. Ah, 5 er der. Jeg gør også. Ja. Nej, jeg ryger ned! Nej, jeg ryger ned! Fuck, jeg er den her. Der er en anden her. Holy shit. Der er en anden her. Der er en anden her. Ej, nej, jeg kommer til at dø. Jeg har ikke noget våben. Fuck det her. Nej. Hvor er du henne, Jones? Jeg står og smager der en anden. Jeg kommer nu. En død. Han får mig ned, tror jeg. Shit. Jeg kommer. Hans ven kommer, hans mate kommer. Oh shit, nej, jeg blev crossbowet. Nej, jeg kommer.